bare, det kunne være sjovt ligesom at gøre lidt ekstra ud af min aften her, og det synes jeg bare kunne være mega hyggeligt, og så tænkte jeg, at I kunne være med til det. Og inden at jeg begynder at spise min aftensmad, så tænkte jeg lige, at jeg vil gøre det lidt hyggeligere inde på mit værelse, fordi lige nu har jeg kun et lys, og det er det, der er sådan lige bagved jer, så det er ikke så hyggeligt. Så jeg tænker lige, at jeg skal fortælle nogle stearinlys og sådan noget, så det gør vi da nu. Så det her, det er altså sådan mit værelse. Det ser ud normalt, virkelig kedeligt og meget mørkt. Og her er det altså sådan, når man lige har sat den her stjernehimmelprojektor til, og det gør det bare så mega hyggeligt i forhold til før. Altså, virkelig en upgrade. Og jeg tænker, vi tager den på rød, fordi det synes jeg er lidt pænere. Sådan den her blå og røde farve sammen, så bliver det sådan lidt en lilla lyserød farve. Altså, prøv lige at se det, seriøst. Det er så cute. Så har jeg også de her lys, jeg lige kan få tændt, så jeg rykker dem lige lidt længere ud. Fordi jeg har nemlig prøvet at tænde det her, hvor det stod helt herinde. Og så hele min væg her, den blev helt grå, så det gør vi ikke lige igen. Så nu vil jeg så bare sætte mig til at spise. Jeg har sådan en her mexicansk pandekage, hvor jeg har noget forskellige grøntsager og ost og sådan noget i. Så har jeg også nogle nachos chips, og så vil jeg så bare til at se Spider-Man. Jeg er nemlig begyndt at se de sådan gamle Spider-Man, så det her det er toeren af de sådan helt gamle. Og så tænkte jeg også, det kunne være mega hyggeligt at tage nogle julesokker på. Så nu skal vi til at lave noget skincare. Jeg har også lige mine, den her, hvor jeg har alt mit sådan makeup og skincare i og sådan noget. Og så tænkte jeg også, det kunne være mega sjovt at lægge en face mask, fordi det gør jeg seriøst aldrig. Prøv lige at se alle de her face masks. Jeg har sådan en her kokos en fra Sephora. Jeg ved faktisk ikke, hvad den her er med, men det er sådan en lilla en, ligner det. Så har jeg en med banan. En panda en. Ej, det kunne seriøst være mega cute. Så har jeg sådan en her tea tree peel off. Jeg kan nemlig bedre lide de her slags, end de her, hvor man ligesom skal peel dem off. Så synes jeg, det er nemmere det her med, at man bare putter den på, og så kan man ligesom bare tage den af igen. Så jeg tror, vi prøver den her. Nej, den er virkelig våd. Okay. Så er det bare lige, hvordan man åbner den uden at ødelægge den. Den er sådan helt snasket ind. Ej, det drøber. Okay. Jeg kan ikke tage det her seriøst. Og det er også bedst ikke at grine, fordi så begynder der at komme rynker i den. Den er faktisk okay god til at snakke i. Jeg føler, at der er mange, hvor man ikke kan snakke med dem på. Jeg tror bare, at jeg lader den sidde i sådan 20 minutter. Jeg går lige ud og vasker mine hænder, og så kommer jeg tilbage. Jeg ligner en abe. Jeg tænker bare lige, at jeg ser noget Spider-Man imens, og så vender vi tilbage, når den her mask, den skal af. Det var sygt dejligt at få den af, fordi jeg føler sådan, det er ret sjovt at putte på og sådan noget, men jeg føler tit, når man har det på for længe, så bliver det sådan lidt irriterende. Ikke fordi det gør ondt eller noget, men mere bare fordi det sådan er træls, den sådan hele tiden rører af i siderne og sådan noget. Min hud føles faktisk ret dejlig. Og nu kommer vi så til det sådan skincare, jeg sådan plejer at gøre hver dag. Så det første, det er, at jeg bruger den her, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, men det er den her Bacerone 5%. Så bruger jeg den her eyelash serum for Sansi Beauty, tror jeg, man siger. Jeg ved det ikke. Den ser sådan her ud. Altså, hvis man ikke lige ved, hvad for en sådan øjenvippeserum, man lige sådan vil have, hvis man har tænkt sig, at man gerne vil have længere øjenvipper, så vil jeg i hvert fald anbefale den her, fordi den virker virkelig godt, synes jeg. Mine er i hvert fald blevet meget længere, end de var, inden jeg begyndte at bruge den her. Og det sidste, vi så gør, det er bare lige, at jeg tager noget lip oil. Den er for normal, er jeg rimelig sikker på. Og det var simpelthen så mit skincare, og jeg synes, det var mega hyggeligt også lige at lægge en face mask og sådan noget, for det gør jeg seriøst aldrig. Så jeg har lige sat mig her med min kæmpe Hello Kitty bamse. Jeg synes bare, det var mega hyggeligt. Og så tænkte jeg lige, at jeg vil vise de krystaller, jeg har, fordi der er ret mange på TikTok og Instagram. Og så er også et par stykker her på YouTube, der har spurgt, om jeg ikke godt kunne lave en krystalsamling. Så det kommer så bare i den her video. Jeg har nemlig ikke nok krystaller til at ligesom kunne lave en hel video om det, så jeg tænkte, at jeg kunne bare putte det ind i den her video. Og her har vi simpelthen alle mine krystaller. Jeg har dem bare i sådan en her lille muslingeskal fad, som jeg bare har købt i en genbrugsbutik. Og jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 forskellige krystaller. Så den første krystal, jeg har, det er en... Jeg er så dårlig til sådan noget. En rosa quartz. Rosa quartz. Så har jeg den her, som er en ametyst. Så har jeg også en anden lilla, som er sådan en lidt lysere en. Jeg ved faktisk ikke, hvad for en krystal det her er. Jeg købte den for ikke sådan sygt lang tid siden. Men jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg føler, at det her ligner meget sådan en basic normal sten. Men det er en lepidoid.
tror jeg, man siger. Jeg ved det ikke. Det her, det er i hvert fald en af mine yndlings. Jeg synes, den har sådan en vild flot sådan lyseblå farve. Og det er en blonde agate. Og den sidste, det er i hvert fald også en af mine yndlings. Og det er den her sort obsidian. Så det var altså min lille krystalsamling. Ej. Nej. Det jeg havde tænkt mig at sige, det var, at jeg skulle til lige at skrive nogle ting ned i min YouTube-bog. Jeg har bare den her Studio Ghibli, Totoro, The Cat Bus-bog, og den har sådan noget mega cute materiale. Det er sådan helt fluffy, og det er den bog, jeg ligesom bruger til at skrive videoidéer ned og sådan noget. Og jeg har lige nogle videoer der, jeg skal skrive ned, og så er der også lige noget, jeg skal have tjekket af, fordi jeg har lavet de videoer, så det tænker jeg lige, at jeg vil gøre nu. Jeg har lige hentet lidt aftensnacks. Jeg har noget vand, because you need to stay hydrated. Jeg har en lille smule af sådan noget her Oreo-chokolade. Den var i køleskabet, så det var seriøst umuligt at knække over. Så prøv lige at se. Det er i hvert fald ikke særlig aesthetic at kigge på. Og så har jeg sådan nogle her Spangsbær fyldte chokolader. Og det var faktisk for juleaften, men vi fik den ikke åbnet, fordi vi havde en hel masse andet slik. Oh my god, look at this packaging. Så nu har jeg bare tænkt mig at sidde og spise noget af det her chokolade. Og så tænker jeg, at jeg vil se Spider-Man, fordi jeg blev nemlig ikke færdig med den. Så nu vil jeg så videre på den. Så jeg har lige sat mig hernede på gulvet og fundet min telefon frem, fordi jeg lige skal have lavet min to-do-liste til i morgen. Så jeg tænkte lige, at det kunne jeg gøre sammen med jer. Så har jeg lige rykket mig herover, så jeg kan se, hvad jeg laver. Men jeg er gået ind under påmindelser, og så har jeg fire ting, som I kan se. Og den første ting var, at jeg skulle rydde op. Og jeg skal nok stadig lige have ryddet lidt op i morgen, for der er stadig lidt rod, så den beholder jeg altså. Så skulle jeg filme min svamp og nogle lys. Det var til en video, men den er jeg også færdig med, så den tjekker jeg af. Støv af og støvsuge, det skal jeg faktisk stadig have gjort, fordi jeg stadig ikke fået gjort. Det glemte jeg lidt at gøre i dag, så den bliver altså liggende. Og så har vi redigeret DIY til dit værelse, og den er allerede ude. Så i morgen tænker jeg i hvert fald, at jeg skal have redigeret den her video. Så det skriver jeg lige på. Redigere self-care video, skriver jeg bare. Jeg er stadig lidt i tvivl om, hvad den her video skal hedde, fordi den er sådan lidt random. Det er bare sådan lidt en self-care aften med mig-agtig. Så det har jeg i hvert fald lige skrevet på. Er der andet? Har jeg slettet det, der er på mit kamera? Fordi jeg har nemlig en hel masse clips for nogle gamle videoer, som jeg bare lige skal have slettet, så jeg har mere plads på mit kort. Og så må vi se, om jeg når det hele. Det er i hvert fald ikke hver gang, at jeg laver min to-do-liste, at jeg når det hele. Så jeg håber, at jeg får nået det hele. Og jeg tænker, at jeg slutter videoen af nu, fordi der ikke rigtig kommer til at ske så meget andet. Jeg tror bare, at jeg sætter mig til at se lidt YouTube, inden at jeg går i seng. Så jeg håber sindssygt meget, at I nåede den her lille self-care video. Jeg synes i hvert fald, at det var mega hyggeligt. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video.